Ønsker du at søge ind på SOSU Sjælland, skal du gå på www.optagelse.dk. Du skal trykke Søg ungdomsuddannelser, og så skal du vælge, hvilken baggrund, der er relevant for dig lige nu. Du skal vælge, om du er over eller under 18 år, om du har et NemID, og log ind med NemID. Herefter vælger du skoleåret, som der er relevant for dig, og logger dig ind med din NemID. Når du er logget ind med din NemID, udfylder du dine personlige data og vælger uddannelsesønsker. Og vælger uddannelsesområde. Og du skal vælge indgang, som er sundhed, omsorg og pædagogik. Og så skal du vælge uddannelse. Og du skal vælge speciale. Herunder vælger du den skole, du ønsker at tage din uddannelse på. Udfyld ansøgningen og tryk OK. Ansøgningen er nu udfyldt. Tryk på underskrift og bilag. Husk at vedhæfte relevante bilag. Derefter tryk udskriv uddannelsesplan. Nu har SOSU Sjælland modtaget din ansøgning. Vil du gerne se din ansøgning, kan du åbne den og udskrive den. Tak for din ansøgning. Vi sender dig en bekræftelse på mail, normalt inden for en uge.